Åh, jeg siger what? Ivo, kan du gå op og udfylde den her AIDA-model? Nej, det kan jeg ikke finde ud af. Så op kontoret. Det er lige med det samme. Det er simpelthen ikke ordentligt, det der. Andreas, kan du fortælle mig, hvad svaret er her? Det kan jeg desværre ikke. Det er simpelthen ikke godt nok. Så derud. Ud! Op på kontoret. Har du en rigtig dårlig skoledag, som bare trænger til at blive frisket op, så har vi en god nyhed til dig. Prøv den nye kildevæld med citron og hyldeblomst, som gør skoledagen meget bedre. Er der nogen, der ved, hvad forkortelsen for Jan er? Ja, FI. Det er rigtigt. Det er lige til 12-tal. Godt.